om ikke andet, så køb det. Hør det på Spotify alligevel, hvis du alligevel er på Spotify, men lad som om, at du har betalt for det. Det er en kæmpe hjælp, ikke? Her kommer et par gode råd til, hvordan du bedst kan støtte din yndlingsmusiker. For når du lytter til et nummer på for eksempel Spotify, tjener de fleste artister ikke vanvittigt meget på dine streams. Jeg synes helt grundlæggende, at indtægten ikke svarer overens med den værdi, som musikken giver til omverdenen. Jeg får for at have fået 1 million streams, cirka 15.000 kroner før skat. Jamen altså, jeg synes ikke, det er fair. Så vi har spurgt Gullimon og formanden for Danske Uafhængige Pladeselskaber, hvad du kan gøre som lytter. Man kan heldigvis gøre en masse, som musikelsker. Man skal for det første vælge det dyreste streamingabonnement, man kan. Fordi det afspejler tydeligt i vores afregninger. Der ser vi så også en tilsvarende højere indtægt. Gå til koncerterne. Køb albumet gerne i fysiske eksemplarer. Og ellers så køb download, selvom det er røvkedeligt. Om ikke andet, så køb det. Hør det på Spotify alligevel, hvis du alligevel er på Spotify, men lad som om, at du har betalt for det. Det er en kæmpe hjælp, ikke? Jeg skal i virkeligheden kun bruge 2.000 personer, der bruger 150 kroner, før at der lige pludselig er en omsætning på 300.000. Hold kunstnerne aktuelle, altså, så det er at skrive sig op til deres nyhedsbrev, det er at købe deres merchandise, deres koncertbilletter, deres vinylplader. Men hvis man skal ud og lave det tilsvarende antal streams til 4 øre stykket, så kan man godt regne ud, at der skal de vel mange til for at nå derop. Så ja, det kan betyde helt vildt meget. Hvis du vil vide mere om, hvorfor din yndlingsmusiker ikke nødvendigvis kan leve af dine streams, så tjek vores anden video med Gullimon inde på Bemærk.